Jeg samler lige de bøger op igen. Hvad tror du selv? Hvis alle har den holdning, så bliver der jo aldrig stemt. Så er det godt, at vi skal ind og høre en politisk betalende. Det bliver jo bare til at røve sygt. Hvad synes du om talen? Det var faktisk rigtig godt spændende. Er du besluttet om det bestemt? Ja, det ved jeg faktisk, fordi som du selv sagde før, så er det rigtig vigtigt, at man stemmer, så man kan blive hørt. Det er godt, du er blevet klogere, for uden alle stemmer, så vil vi ikke have et demokratisk samfund.